Hygge, hej folkens, og Lyksus her. Jeg har været inde og se Minecraft The Movie-filmen i går. Og som jeg blev bedt om, det var at lave en review på filmen. Så synes jeg, at filmen er god og værd at se. Ja, jeg synes, at The Minecraft Movie, den er en meget god film at se. Men ikke for det, du tror. Hvis du tror, at du skal ind og se en film, som er meget følelsesladende, så er det ikke en film for dig. Fordi historien er ikke mainpunktet. Det er ikke sådan, wow, det er sådan en god historie. Nej. Det du går ind for at se, det er griner de sjove, dumme plat jokes og alt sådan noget. Altså, når jeg siger alt sådan noget, så mener jeg Chicken Jockey, The Nether, and Enderpearl. Sådan noget. Sneak Attack. Så, altså, hvis du skal ind og se The Minecraft Movie, så synes jeg, at du skal se den, men ikke på grund af, men bare fordi, altså, den har mange plat jokes, altså noget. Jason Momoa er med, altså noget Jack Black, altså, de er seje nok skuespillere, men altså, de er lige lidt dumme i den her film. Så jeg vil rekommendere at se filmen, men ikke for at have en god historie eller rigtig god skuespillere, hvis du kan kalde det. Altså, de er gode skuespillere, men det er ikke fordi det er sådan top notch, at deres bedste performance nogensinde. Altså, det er plat jokes og alt sådan noget. Man kan næsten allerede godt regne ud, hvad der kommer til at ske inden for de første, 30 minutter. Så jeg synes, I skal ind og se The Minecraft Movie, fordi Lyksus her, han rekommenderer The Minecraft Movie, fordi han synes, at det var en rigtig god film, i forhold til, den er baseret på et spil, som der hedder Minecraft. Og som sagt, spoiler warning, de siger i filmen Minecraft. Det er det eneste, jeg vil sige. Tak for i dag, folkens.